TV2 og Brandt Hvidevarer præsenterede Vejret. Hvad så, Yksler? Er du stadig i voksalderen? Med en friværdikonto i Nykredits internetbank får jeg direkte adgang til min opsparing i boligen, ligesom jeg har til min almindelige opsparing. Man kan sige, at friværdikontoen er for boligejere, hvad dykkerflasken er for dykkere. Dykker du uden flaske, skal du hele tiden tilbage til overfladen efter luft, eller i banken efter flere penge, om du vil. Dykker du derimod med flaske, har du en ressource, du kan bruge af efter behov. Det giver frihed. I øvrigt bestemmer du selv, hvornår du vil fylde op igen. Og hvem vil ikke gerne kunne det? Tænk nyt. Ring nu på 70 10 96 20 og hør mere om friværdikonto. Jeg er altid bekymret for, at fibrene i mit tøj bliver skadet efter vask. Men ikke med Woollite. Woollite Classic beskytter mod, at tøjfibrene tager skade og giver dit tøj et længere liv. Og jeg bruger det til alt tøj. Med Woollite holder du formen på dit tøj. Brug Woollite til at beskytte tøj fra fiberskader. Tag ingen chancer. Stol på Woollite. Prøv også Woollite Black. Den beskytter mørkt tøj mod, at farven falmer. Vikingerne. Nordens populæreste orkester er tilbage. Helt nye sange og de største klassikere på et nyt dobbeltalbum. Vikingerne i butikkerne nu. Her er Paul. Han er glad. For han har fået sit sexliv tilbage. Få mere at vide om, hvordan rejsningsproblemer kan behandles på rejsningsproblemer.dk. Jette har fået en slem salmonella-forgiftning, så derfor skal jeg have vikar. Se en flok slattende små dejklumper. Ulle Harms er ikke et menneske. Vi får en gæst til middag. Nej, Karls. Ulle, jeg ved, du er nægelig. Undskyld lige bare mig. Jeg elsker at lave sjov. Det gør jeg altid med ungerne. De hader mig for det. 6. B. Sig farvel til jeres sidste dag på jorden. Når du får menstruation, kan du vælge at blive siddende. Eller vælge OB. OB har snoede kanaler, som betyder, at væsken samles effektivt inde i tamponen. Test viser, at ingen anden tampon giver dig bedre beskyttelse. Og det gør en stor forskel, for selvfølgelig vil du gerne føle dig sikker. Vær sikker. Vælg OB. Foretrækker du indføringshylster? OB med snoede kanaler findes nu også med indføringshylster. For en sikker beskyttelse. Vær sikker. Vælg OB. Så er der igen Åge Abe-koncert med Flying Superkids, Sigurd med Big Band, MGP-stjernerne, Anna David, MacPack og mange flere. 4 timers underholdning for kun 80 kroner i forsalg. Vi ses til Åge Abe-koncert i Aalborg, Aarhus, København og Kolding. Caroline Fleming har arvet Valdemars Slot. Og et ikke helt almindeligt liv. How the hell do you drive a Ferrari? Jeg skal lave et interview for bladet, der hedder Kostyme. Den har jeg simpelthen fået haute couture lavet. Det er det fedeste klædeskab, du nogensinde har set. Jeg elsker det. Her i huset går vi meget op i, at det altid skal være helt anderledes end sidste gang, vi holdt selskab. Jeg bliver også selv, wow, må jeg ærlig indrømme. Baron Nissen, tirsdag 20.35. Patrick er kendt som manden, der vejer 0,5 ton. De mange kilo er livsfarlige og betyder afsavn. We don't have a sexual relationship. We're looking forward to one when he gets his weight down, but there has not been one. Før spiste han, hvad der svarer til 15 pizzaer om dagen. Følg kæmpemandens vej tilbage til livet, så han ikke længere er for fed til at leve. Søndag kl. 20 på TV2. Så kommer der sgu en pose ord. Kender du irritationen, når nogen griner af din bil? Det er virkelig lige, der ruller op her. Eller følelsen af at have misforstået et eller andet? Where are you going?
costume. What about the email you sent me about the mold costume contest, which was obviously sent only to me? Eller hvad med typen, der bare kan ødelægge enhver fest? Ej, det er mig, der har lavet heksen. Det er Sankt Hansjø, ikke? Har du taget mors brudekjole? Jeg har overhovedet ikke fået noget at vide om, at der var en brudekjole nede i kælderen. Du kender garanteret det hele, og du kan opleve det her hos os på TV2 i aften.